Det er simpelthen fremragende at være på camping med. Også selvom det regner. Jeg synes simpelthen, det har været en hammerende god uge indtil videre. Og der er et eller andet over det der med at være på en campingplads, de mennesker, som vi er nu. For vi er nødt til at gøre det sammen. Vi er nødt til at gøre det sammen. Vi er nødt til, at der er nogen, der går ud og tager nogle nattevagter. Og tak for det. Jeg har ikke taget nogen endnu. Og det er jeg utrolig glad for. Og det er mine børn også om morgenen, for så har de en meget, meget sur far. Jeg er også utrolig glad for, at nogen, der gider at tage toiletterne. Og jeg synes, at gang på gang, så har jeg opdaget den her uge, at vi simpelthen giver camping til hinanden. Der var også nogen, der tog nogle hoppeborg i går. Og her inden mødet i går, så blev der også spillet på tværfløjte også. Tak for det. Det var lød simpelthen godt. Og jeg ved ikke, om det var det, som min pige Laura på 3 havde fattet i går. Det der med, at vi hjælper hinanden. Fordi vi sad herinde i teltet i går, inden mødet startede. Og jeg sad med min bibel, hun sad ved siden af mig. Og så kigger hun op på mig, tager biblen ud af hånden på mig, og så siger hun, jeg læser den for dig, far, siger hun så. Jeg ved ikke, om hun synes, jeg havde brug for hjælp. Men hun kiggede på mig, og så tog hun den og sagde, jeg læser den lige for dig, far. Jeg tænkte, det gør du bare. Så sad hun og bladrede rundt, og jeg prøvede sådan at bladre op, så hun ikke ødelagde mine sider, men hun var sådan, nej, hun ville selv finde det, vi skulle læse. Og hun bladrede, og hun bladrede, og hun bladrede. Og det sidste stopper hun, så kigger hun op på mig, og siger hun, far, jeg tror, det er en sang, siger hun så. Fordi der bliver spillet. Og så sad hun der, Sønderjysk er tæt på dit hus. Jeg ved ikke, hvor hun fik fra. Jeg har ikke lige læst den passage. Men jeg tror, hun har ret. Jeg tror, hun har ret. Jeg tror også, at det er en sang. For midt imellem alle de her historier, som vi har, om mennesker, der møder Gud, og Gud møder dem, så tror jeg, at der er en sang, som fletter sig ind igennem det hele. En sang om kærlighed. En sang om tilgivelse. En sang om, at Gud, han er nær. Og det skal vi være sammen om her i formiddag. Guds rige er kommet nær. Guds rige er kommet nær. Jeg ved ikke, om I sådan har tænkt på det, men det er faktisk det første ord, som vi har, der er skrevet ned af Jesus. Guds rige er kommet nær. For når vi kigger i vores Bibel, så nu ved jeg ikke, om der er nogen, der er sådan, der har den til at sidde på ryggraden. Matthæus, Markus, Lukas, Johannes. Det er sådan en rækkefølgen. Men det første evangelium, der faktisk er skrevet, det er Markus evangeliet. Det er Markus evangeliet. De andre, de kommer først nogle år senere. Men den første, der er skrevet ned, det er Markus evangeliet. Og derfor så er det første, Jesus han siger i Markus evangeliet, det er det første, folk har kunnet læse, Jesus har sagt. Og hvad er det første, Jesus han siger i Markus evangeliet? Det er det her fra Markus evangeliet kapitel 1, vers 14 og 15. Efter Johannes var blevet sat i fængsel, synd for ham, kom Jesus til Galilea og prædikede Guds evangelium og sagde, tiden er inde. Guds rige er kommet nær. Omvend jer og tro på evangeliet. Guds rige er kommet nær. Gud er kommet nær. Og så ved jeg, når vi hører sådan noget, at der per automatik er nogen, fordi de er der, hvor de er i deres liv, kunne finde på at stille spørgsmålet, hvorfor er han det så ikke? Hvorfor er han det så ikke? Altså hvis Guds rige er kommet nær, hvis Gud er kommet nær, og det er over 2.000 år siden, hvorfor er han det så ikke? Hvorfor er han ikke nær i mit liv? Hvor er han henne? Hvorfor er han her ikke? Hvorfor kan jeg ikke mærke det? Hvorfor opleves han ikke nær? Det er et sindssygt godt spørgsmål. Og det er det spørgsmål, som vi skal dykke ned i dag. Og jeg simpelthen sådan glædet mig til at skulle dykke ned i det, selvom det er et rigtig træls spørgsmål. Fordi at svaret på det spørgsmål er simpelthen enormt overvældende og fyldt med håb. Når vi stiller det spørgsmål, når vi har stillet det spørgsmål, eller når vi kommer til at stille det spørgsmål, så stiller vi os faktisk ind
i rækken af ekstremt prominente mennesker, som også har stillet det spørgsmål op igennem historien. Altså det er det ene vilde menneske efter det andet, som har stillet det spørgsmål, som har hvisket det, som har sagt det, som har skrevet sanger om det, som har råbt det til Gud. Hvor er du, Gud? Hvor længe vil du glemme os? Hvorfor er du her ikke? Hvorfor sker det her med mig? Hvorfor stopper du det ikke? Hvor er du? Og hvorfor er du ikke nær? Vi stiller os i rækken af prominente navne. Tag for eksempel en mand som Josef fra Gammeltestamentet. Josef. Josef var en mand, eller han var sådan set en dreng til at starte med, i en søskende flok på 12 drenge. Og Josef, han var simpelthen fars yndlingsdreng. Så han skulle bare have alt, hvad den kunne trække af kjortler og sådan nogle ting, som man fik dengang. Og knap så meget computerspil. Man fik alt, hvad den kunne trække, og man kunne sige meget omkring Jakob, Josefs far, om how not to do det der med børn og forældreskab og sådan nogle ting. Det skal vi ikke dykke ned i. Men Josef, han var simpelthen yndlingsbarnet her. Og der sker det en dag, da Josef, han er på vej ud for at aflevere madpakker til hans brødre, som er sat i arbejde med det træls arbejde, mens Josef, han sådan er madpakkeudbringeren her. Han kommer derud, og hans vildt jaloux brødre, og hans, ja, måske rasende brødre, tager ham og smider ham i en brønd. Altså de mennesker, som er tættest på Josef, som er familie, det stærkeste bånd, du kunne finde på det her tidspunkt. Det er blevet lidt sværere i vores tid. Men det stærkeste bånd, de tager ham og smider ham i en brønd, river hans kjortel i stykker, smører den ind i blod og siger til deres far, at han er blevet slået ihjel. De tager Josef, hiver ham op og sælger ham til slaveri til Egypten for 20 sikkel sølv. Det var det, han var værd. Og afsted med ham til Egypten. Jeg ved ikke, hvad for nogle tanker, der er fløjet igennem Josef hoved, da han sidder i brønden. Måske fortryder de. Hvad for nogle tanker, tror du, der er fløjet igennem Josef hoved, da han sidder i den her karavane, solgt af sin familie til slaveri et eller andet ukendt sted? Hvor er du, Gud? Hvad sker der? Hvorfor sker det her med mig? Hvad har jeg gjort, der skulle fortjene det her? Hvor er du henne? Gud, har du ikke lovet, at du vil være nær? Så kommer han til Egypten og bliver solgt til en hofmand i Egypten, der hedder Potifar. Og det er måske okay. Hvad vil jeg? Og det kan godt være, Josef han har tænkt, nå ja, det er måske derfor, jeg skulle herhen. Og det går sådan set fint nok, indtil Potifars hustru pludselig får gode idéer, som Josef ikke skal være med på. Og Potifars kone bliver rasende over, at han ikke vil være med til det, og anklager ham for at ville have en affære med hende. Og ender med at få Josef smidt i fængsel. Og så sidder han der. Og Josef, han sad i fængsel i 10 år. Prøv lige at overveje 10 år af dit liv. Hvor tingene bare overhovedet ikke kører. I virkeligheden 13 år af dit liv. Hvis du lige regner det med også, at han blev solgt af hans familie. 13 år. Hvor tingene bare er, hvad sker der, Gud? Hvad har du gang i? Hvor er du? Jeg sidder i et mørkt hul. Her prøver jeg at opføre mig ordentligt og vælge det gode og det rigtige ind i mit liv. Og så, hvad er takken for det? Hvad er takken for det? Jo, det er, at jeg bliver smidt i fængsel og skal sidde her i 10 år. Hvor er du henne, Gud? Hvad laver du? Har du ikke lovet, at du skulle være nær? Nu sidder jeg bare her. Jeg tror ikke, det er svært at forestille sig tankerne fra Josef. Og så alligevel, så har vi nogle helt vilde ord fra Josef på den anden side af det hele. Fordi man kunne godt tænke, at den sang, der skulle synges igennem hele Josefs liv, det er, hvor er du hen, Gud? Hvad laver du? Hvad har du gang i? Men det er noget helt andet, vi hører om Josef, da vi kommer hen i 1. Mosebog kapitel 50. Der siger Josef nemlig sådan her, da hans brødre er kommet til Egypten, og der er sket alt muligt. Josef svarede dem, frygt ikke, er jeg i Guds sted? I udtænkte ondt mod mig. Men Gud, han vendte det til det gode.
Han vil gøre det, der nu er sket, holde mange mennesker i live. Hvordan kan en mand sige sådan? En mand, som bare har fået frarøvet 13 år af sit liv. Ja, nogen vil næsten sige de bedste, ikke? Fra 17 til 30 år. Ja, det kan man lige tænke lidt over, når man på den anden side ligger bare nedad. Men han blev frarøvet 17 år af sit liv. 13 år af sit liv. Den mand, som i den grad kunne stille spørgsmålstegn ved Guds prioriteringer, Guds timing, Guds godhed, Guds nærvær. Han siger sådan der. Hvorfor? Jo, måske fordi han fandt ud af, at i den historie, som er hans liv, at der var Gud alligevel nær. Også selvom der på mange af siderne så ud, som om han ikke var. At Gud han alligevel var en, som var der og var med. At han var en, som kan tage det onde, der sker med mig, og vende det til det gode. At han er nær. Vi kan også tage en mand som Moses. Moses han levede i en tid, hvor at han nåede at få et par måneder sammen med hans forældre og søskende. Men så blev Moses bortadopteret. Noget, som nogen af os måske kan kende. Og det var så en dag med Nilen som adoptionsbyrå. Sendt afsted. I uvished. Men Moses han blev adopteret ind i den royale familie i Egypten. Og bor der. Og lever der. Og vokser op der. Men der er noget, der ikke er på plads. Fordi Moses han kan ikke finde sin plads. Han kan måske ikke engang rigtig finde sin identitet. Og det ender med, at Moses han simpelthen i al sin forvirrethed får slået en mand ihjel. Og vælger at flygte ud i ørkenen. Og bo derude. Væk fra det hele. Væk fra, hvor han kommer fra. Væk fra det, han kender. Væk fra det, han føler sig tryg ved. Ud i ørkenen. Og derude, så lever han jo simpelthen i ekstremt mange år. Jeg ved ikke, om I har tænkt på det, men jeg kan godt tænke, Moses, wow, en mand, brændende tornebusk, slanger og 10 plager, og det røde hav og Sivhav, der deler sig, og Guds, en mand, der virkelig oplever Guds nærvær, var, og Guds store mirakler. Moses, han er 80. Moses, han er 80. Før der sådan rigtig begynder at ske noget. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har ventet i 80 år endnu. Moses han sidder ude i ørkenen. Jeg ved ikke, om I kan forestille de spørgsmål, de råb til Gud, der må gå igennem hans hoved. Hvorfor skal det her ske med mig? Hvor er du, Gud? Hvorfor skulle jeg forlade min mor og far for at vokse op et helt fremmed sted, hvor jeg kunne finde min plads? Hvorfor er du her ikke? Og hvorfor var du der ikke? Hvorfor hjalp du mig ikke dengang, at det gik galt for mig? Så jeg blev til at forlade det hele. Gud, skulle du ikke være nær? Hvor er du henne? Og alligevel, så siger Moses de her ord i slutningen af det hele, at han skal overdrage alt til sin efterfølger Josva. I 5. Mosebog, kapitel 31. Derpå kaldte Moses Josva til sig og sagde til ham, i hele Israels påhør. Det er en god leder, der overdrager det til en anden her, så de alle sammen hører det. Vær modig og stærk, for du skal føre dette folk ind i det land, som Herren har lovet jeres fædre at give dem. Og du skal give dem det i eje. Så kommer det. Herren selv går foran dig. Han vil være med dig. Han vil være nær. Han vil ikke lade dig i stikken og ikke svigte dig. Vær ikke bange og lad dig ikke skræmme. Hvordan kan en mand sige sådan? Mand, som igennem 80 år oplever den ene ting efter den anden, hvor man kan tænke, hvor er du, Gud? Der sker ingenting. Jeg er stagneret. Jeg sidder fast. Det er ørken. Det er tørt. En mand, som i den grad kunne stille spørgsmålstegn ved Guds prioriteringer, Guds nærvær, Guds godhed. Han kan alligevel sige sådan der. Hvorfor?
Jo, måske fordi han opdagede, at midt i den der historie, som er hans liv, så var Gud der alligevel. Så var han nær alligevel. Også selvom, at der på mange siderne så ud, som om han ikke var det. Så var han alligevel en, der går foran. Så var han alligevel en, der var nær. Så var han alligevel en, som ville være med mig, og som ikke ville lade mig være i stikken. Som gør, at jeg ikke skal være bange eller lade mig skræmme. Så var han nær alligevel. Eller tag en mand som David. David, han fik lov til at opleve nogle ret vilde ting i en ret ung alder. Blev salvet til konge. Smadrer Goliat. Ja, jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har sådan noget på sit CV. Men det sker ret hurtigt, at David, han kommer i problemer. Fordi kongen i landet, kong Saul, han har godt fundet ud af, at ham her, David, han er ved at blive ret populær. Og derfor så vælger Saul simpelthen at jagte David af flere omgange, og forsøger at slå ham ihjel. Og jeg ved ikke, hvordan David han sådan bevarer fatning i det her, fordi han gør nogle ret vilde ting i alt det her, hvor han egentlig viser barmhjertighed og godhed. Men må ikke spørgsmålet alligevel at snede sig ind? Gud, du som har udvalgt, at jeg skal være konge, og du som var med mig, da jeg skulle kæmpe mod Goliat, hvorfor lader du de her ting ske nu? Kan du bare få afsat ham, så jeg kan komme til? Det er det der din plan. Hvor er du henne, Gud, ude midt i det hele her? Og da det så sker, da det så kong Saul han dør, så dør også Jonathan, Sauls søn, som oven i købet er Davids bedste ven. Hvilket jeg har tænkt over. Davids bedste ven, hans marker, ham som han regnede med, ham som kom ud i ørkenen og indgav ham mod til at være noget stadigvæk, og holde fast i Gud. Ham som skulle være hans højre hånd, nu hvor han skulle være konge, han dør. Hvad laver du, Gud? Hvor er du henne? Og David kommer da også godt i gang med hans tid som konge. Men sådan en dag, så får han også øje på en kvinde, der er i bad. Og han får hende op på slottet, eller paladset, får gjort hende gravid. Han ved godt, at det er et problem, det her. Så han får hendes mand slået ihjel. Og så tager han Bathsheba som sin hustrunummer, hvad ved jeg. Super arbejde, David. Godt gået. Der går noget tid. David får mange børn, fordi han har mange koner. Og det går egentlig okay, eller hvad? På et tidspunkt så er der en af hans sønner, der hedder Absalom, som simpelthen vælger og vil afsætte David som konge, fordi nu vil han selv være konge. Og han fordriver David fra Jerusalem, kaster ham ud. Og i Jerusalem så lader han ham der Absalom, han hvad hedder det, Davids søn, lader han nogle herrefører tale til ham og give ham god råd, så han går ind til hans mors medhustruer, Davids koner, og simpelthen har sex med dem. Prøv lige at forestille jer et svigt, David han må opleve fra sin søn. Ikke bare fordriver han ham, ikke bare vil han slå ham ihjel. Han gør også det der. Falder så langt væk fra den vej, som David han havde håbet for sine børn. Jeg ved ikke, om I kan forestille jer de tanker, der må være gået igennem Davids hoved. Hvor er du, Gud? Hvad laver du? Hvad har jeg gjort? Ja, okay. Men hvor er du henne? Hvorfor stopper du ikke noget af alt det her? Vi har faktisk en masse af Davids tanker. For eksempel salme 13. Hvor længe vil du dog glemme mig, Herre? Hvor længe vil du skjule dit ansigt for mig? Hvor længe skal jeg være bekymret i sindet og dagligt have sorg i mit hjerte? Hvor længe skal min fjende triumfere over mig? Se mig, svar mig, Herre min Gud. Kan du genkende ordene? Kan du genkende klagen? Spørgsmålene? Hvor er du henne?
Du havde lovet, at du ville være nær. Du havde lovet, at du ville fri mig fra det onde. Hvor er du hen? Og så alligevel, den mand, som kunne stille alle de her spørgsmål, så siger han sådan her, i tre salmer længere hen, salme 23. Herren er min hyrde. Jeg lider ingen nød. Han lader mig ligge i grønne enge. Han leder mig til det stille vand. Han giver mig kraft på ny. Han leder mig af rette stier for sit navns skyld. Selvom jeg går i mørkets dal, frygter jeg intet ondt, for du er hos mig. Din stok og din stav er min trøst. Hvordan kan David sige sådan der? En mand, som i den grad oplevede modvind, oplevede, at tingene ikke gik efter hans hoved, oplevede kæmpe uretfærdigheder. Uretfærdigheder, som kom over ham, men også uretfærdigheder, som han bragte over andre. En mand, som i den grad kunne stille spørgsmålstegn ved Guds prioriteringer, Guds timing, Guds godhed og Guds nærvær. Han kan sige sådan der. Hvorfor? Jo, fordi at han opdagede, at Gud han alligevel var nær midt i den der historie, der var hans liv. Også selvom, at det på mange af siderne ikke så ud som om, at det var sådan. At Gud han alligevel var en, som ville være en hyrde for ham, som ville lede ham hen til det stille vand. En, som går foran. En, som er hos mig, også når at jeg går i mørkets dal. Så er han der alligevel. Det her, det var bare tre mænd, som i den grad kunne stille spørgsmålstegn ved Guds timing, ved Guds prioriteringer, ved Guds godhed og Guds nærvær. Og kigger vi den her fra ende til anden, så ser vi den ene historie efter den anden om mennesker, der i den grad kunne stille spørgsmålstegn ved de ting, Guds prioriteringer, Guds timing, ja endda hans godhed og hans nærvær. Det er historier om mennesker, der kommer på afveje. Mennesker, der bliver skubbet på afveje. Mennesker, der lever i frygt. Mennesker, der lever i savn. Mennesker, som lever med ting i deres liv, som de ikke har lyst til, og som de ikke håber for andre, at de skal leve med. Mennesker, som lever med så store fejltagelser, at vi tænker, så kan jeg også godt være der. Mennesker, som oplever frygtelige ting. Mørke, afsavn, afskårethed, afstumpethed, frygt, angst, depression, mørke. Og midt i det hele, midt i alle fortællingerne, så er der en sang, der alligevel lyder. En sang om Guds nærvær midt i det hele. Om at Gud han alligevel er med. Om hans kærlighed, om hans tilgivelse, om hans fred, om hans liv, om hans nærvær. Midt igennem det hele. Og det bedste af det hele ved, at den sang flyder igennem hver eneste historie, med hver eneste menneske, som kunne fortælle den ene historie efter den anden, det er, at Gud han synger den samme sang ind i vores fortællinger. Også selvom, at det på mange sider af vores liv ikke ser ud som om, at han er nær. For Guds nærvær er ikke først og fremmest en følelse. Det er et løfte. Nu får jeg det igen. Guds nærvær er ikke først og fremmest en følelse. Det får vi heldigvis også lov til at opleve. Men Guds nærvær er et løfte. Et løfte om, at han vil være med. Og det løfte opdagede Moses Holt. Det løfte opdagede Josef var rigtigt. Det løfte opdagede David var rigtigt.
Og Gud han fortæller den ene historie efter den anden om de her ting ind i menneskers liv. Og mit spørgsmål til os i dag er, hvorfor skulle han fortælle en anden historie ind i dit liv? Hvis det er den historie, Gud han fortæller, den sang han synger ind i det ene menneskes liv efter det andet, også selvom de ikke kan se det, hvorfor skulle han så begynde at synge en anden sang, eller fortælle en anden fortælling ind i dit liv? Jeg har lyst til, at vi skal være sammen om et vers fra Hebræerbrevet også, som egentlig var sat på til at dække det hele her. I får den her. Mangfoldige gange og på mangfoldige måder har Gud i fortiden talt til fædrene igennem profeterne. Men nu ved dagens ende har han talt til os gennem sin søn. Hvem han har indsat som arving over alle ting, der var det fra i søndags. Ved hvem han også har skabt verden. Han er Guds herlighedsglans og hans væsens udtrykte billede. Og han bærer alt med sit mægtige ord. Da han havde skaffet renselse for vores synder, tog han sæde ved den højestes højre hånd i det høje. Og han er blevet så meget mægtigere end englene, som det navn, han har arvet, overgår deres. Jeg ved ikke, når I sådan I kigger i Gamle Testamente, eller ser de her beretninger, så man kan godt få fornemmelse af, hvem er Gud egentlig? Jeg kan godt se, at han er god herover. Jeg kan godt se, at han er med her. Men der er også en masse ting i vores billede af Gud, som bliver sådan lidt, hvem er du, når du også gør sådan her og siger sådan her? Er du så virkelig god og nær? Hvis vi skal se, hvem Gud han virkelig, virkelig er, sagde det også Bjarne, så skal vi se på, hvem Jesus han er. Vi skal ikke starte ved Sodom og Gomorra. Vi skal sådan set heller ikke starte ved David og Goliat. Start ved Jesus. Fordi ham får vi lov til at se fuldstændigt, hvem Gud han er. Prøv at se, hvordan mennesker reagerer på ham, når han møder dem. Se, hvordan fejlende mennesker mødes af Jesus. Se, hvordan brudte mennesker mødes af Jesus. Se, hvordan mennesker, der oplever sig selv langt væk, en samaritansk kvinde, oplever sit møde med Jesus. Mangfoldige gange, på mangfoldige måder, har Gud talt til os. Har Gud vist sig selv for os. Han viste sig for Josef, for Moses, for David. Men med Jesus, så sker der noget nyt. Sker der noget vildere? Sker der noget stærkere? Sker der noget større? Sker der noget tættere på? For der sker noget, da Jesus han ikke bare hænger på korset og råber det sidste ud. At han ikke bare bliver lagt i graven, men at han også tramper ud hen over soldater og sten søndag morgen. Guds nærvær bliver en anden. Og selvom det måske ikke føles anderledes. For oplevede Josef Gud nær, oplevede Moses Gud nær, oplevede David Gud nær, Daniel, Abraham, Jakob, Isak, Esajas, Jemias, Deborah, og jeg skal komme efter jer. Oplevede de Gud nær, så skal vi opleve ham på en helt anden måde. For det, der sker, det er, at Gud flytter sit nærvær ind i os. Gud kunne være nær Moses og Josef og David, men den måde, han kan være nær hos os på, er en helt anden kaliber og vildere, for han flytter ind i os. Gud er nær. Gud er nær. Og det er ikke bare noget, vi kan håbe på. Det er ikke bare noget, vi kan tro på. Det er noget, vi kan vide. Fordi det har han lovet, han vil være. Og så kan det godt være, at alle os, som med rette kunne råbe til Gud, græde til ham, og i den grad stille spørgsmålstegn ved hans prioriteringer og hans timing, endda hans godhed og hans nærvær. Vi kan få lov til, tror jeg, at vide og opleve,
at han alligevel er nær midt i alt det hele. Også selvom, at der er pænt mange sider af den bog og den fortælling, der hedder Vores Liv, hvor han ikke ser ud, som om han er det. Så man får lov til at tro på, får lov til at vide, at det løfte, han giver, det holder. At han er nær. Guds nærvær er ikke først og fremmest en følelse. Det er et løfte, at han vil være nær. Lad os slut med at bede sammen. Kære far, jeg takker dig, fordi at du er nær, og det har du lovet os. Far, du ser de fortællinger, som vi fortæller om os selv. Du ser alle de sider af vores liv, hvor vi ikke kan se dit nærvær. Og der er mange af os, der sidder midt i en side lige nu, hvor vi synes, du er væk. Jeg beder dig om, at du må synge din sang over os. Ind i vores liv. En sang om tilgivelse. Om nærvær. Far, du ser alle de fortællinger, vi fortæller om os selv. Både de sande og de opdigtede. Og de falske fortællinger, som andre fortæller om os. Jeg beder dig om, at du må få lov til at fortælle og synge din sang over os. Far, når vi fortæller en historie om fald, at du må synge din sang om tilgivelse over os. At når vi synger vores sang, eller fortæller vores fortælling om svigt, at du synger din sang om troskab over os. Jeg beder dig om, at når som vi fortæller en fortælling om forladthed, at du synger din sang om kærlighed. Når vi fortæller vores fortælling om fravær, at du synger din sang om nærvær, evigt nærvær over os. Jesus, vi har brug for, at du er nær. Og jeg beder dig om, at du må sætte mennesker om os, som kan være dine hænder og dit hjerte ind i vores liv. Jeg beder dig om, at vi må få lov til at opdage, at dit nærvær ikke først og fremmest er en følelse, men at det er et løfte. Og vi må få lov til at ligge os selv der. Og det er et fundament, der holder. Også midt på de svære sider af vores liv. Fyld du al din kærlighed og al din fred, al dit nærvær, al din tilgivelse og al dit liv ind i vores fortællinger om, hvem vi er, og hvor meget vi er værd, og hvad du vil med os. Vi har brug for dig. Fyld din ånd i mig. Amen.